I det, at der skal være en tunnel til Tyskland, det betyder faktisk meget for os her i huset på, eller på museet. Det skulle man måske ikke tro. Det er jo ikke os, der skal grave den, men vi skal lave alle de forundersøgelser, der ligger i museumsloven, inden at de kan komme i gang med at bygge fabrikker og tunneler osv. Det er et kæmpe projekt, og det bliver større og større for hver dag, vil jeg sige. Meget større, end vi havde forestillet os. Og det vil sige, at der er mange udfordringer i det, men der er også utrolig mange gevinster. Vi får en masse ny viden i de her år, og vi får uddannet vores medarbejdere. Vores medarbejdere får nye kompetencer. Det kan vi se. Så man skal sige, fremadrettet kommer det til at betyde, at vi kommer til forhåbentlig også at gå meget styrket ud af det her projekt med vores medarbejdere og med vores museum. Der er også stof til masser af god ny forskning, og der er stof også til nye udstillinger i projektet. Altså Femern-projektet for mit vedkommende har jo efterhånden en semi lang historie. Jeg begyndte at arbejde med Femern-projektet i vinteren 2008, hvor vi fik de første skitser til det landanlæg, der ligger, eller der skal ligge nede ved Rødbyhavn her om nogle år. I starten der brugte vi rigtig meget tid på at kortlægge det arkeologi, vi kendte til dernede. Det gjorde vi i hele 2009. Og så i løbet af 2011 begyndte vi at planlægge de undersøgelser, vi så skulle gennemføre dernede. Og det var egentlig i efteråret 2011, da vi lavede de første testforsøg nede på arealet, at det gik op for os, at det her det ville blive ikke bare et stort, det vidste vi godt, men også et meget kompliceret projekt. Vi regner med at være færdige, som det er lige nu, i løbet af 2017 på de arealer, som vi skal undersøge øst for Rødbyhavn. Men Femern-projektet i sig selv vil formentlig løbe i mange år efter det, og jeg vil forvente ikke, at vi har afsluttet, skal vi sige, udgravningsdelen med afrapporteringerne osv. endelig før en gang i år 2020 eller 2021. Jeg bor i Kongeledet lige pt. Jeg flytter herned i min arbejdsbolig. Inden for ikke så længe køber jeg en andelsbolig sammen med min kæreste, og så har jeg den i København i min weekend. Det passer rigtig godt, at vi kan have den her ordning, og jeg så kan være hernede i hverdagen og arbejde. Der er ingen tvivl om, at der har været utrolig meget spændende hernede. Jeg er blevet utrolig meget bedre på opmålingsudstyr. Jeg har lært rigtig, rigtig meget fagligt og enormt meget udgravningsmetode. Den arkeologi, vi laver her, er højst sandsynligt noget, du enten oplever måske en eller to gange i din levetid, hvis du er heldig. Forhåbentlig håber jeg på at opleve det endnu mere, men man skal nyde det her, mens man har det. Siden Femern-bæltudgravningerne blev påbegyndt i august 2013, er der fremkommet over 30.000 fund. Og fundene de omfatter blandt andet flint- og trægenstande, knogler, keramik, ben og pilespidser. Vi vælger som sådan ikke noget fra, og det skyldes, at vi ikke vil risikere at lade noget ligge ude i felten, som kunne vise sig at være noget, efter fundene de bliver vasket. Det er svært at vælge en enkelt yndlingsgenstand, da vi har så mange flotte fund hernede fra. Vi har jo nogle enestående fund, som f.eks. en skiftet flintøkse og en flintdolk med bevaret barkehåndtag. Så har vi padelår, vi har buer, pil osv. Det sender vi til konservering på Nationalmuseet. Og pt. Har vi sendt 22 genstande afsted, og inden for de kommende uger vil vi sende yderligere 14 genstande afsted. Jeg vil godt tilføje, at de genstande, vi sender til konservering, når vi får dem tilbage, så kommer de jo så på udstilling sammen med andre gode og repræsentative fund ud for udgravningerne. Jeg kommer jo fra Nordøstfyn, hvor arbejdsløsheden var stor, og så kom jeg herned. I starten var jeg pendler, men da familien også kunne finde nye veje, så flyttede vi hertil og bor nu i Maribo. Ja, vi starter her om morgenen med et morgenmøde med de 6 teknikere, vi er, og der planlægger vi dagens forløb. Hvordan gik det i går, og hvad skal vi nå i dag? Den største udfordring, vi har, det er at holde regnvand og overfladevand ude af udgravningerne. Det kommenterer vi så for ved et netværk af pumper og brønde, som vi har sat op. Det er en god arbejdsplads, fordi at her kan man planlægge sin egen hverdag og sørge for at få tingene til at ske. Altså på nuværende tidspunkt har vi gennemført cirka et par 20 udgravninger, og vi forventer, at der nok kommer yderligere en 10-15 stykker deromkring. Så et sted mellem 30 og 40 udgravninger i alt. Iblandt det personale, vi har rekrutteret fra både Danmark, Norge og Sverige, har vi mange dygtige arkeologer.
Som jeg sagde, er der ikke så mange med stenaldererfaring, men til gengæld har vi mange arkeologer, som har kompetencer på andre områder. Så alt i alt har vi fået mange dygtige arkeologer og mange unge arkeologer, som kan lære en masse og få en masse ud af at være med på udgravningerne. Udover arkeologer har vi også en mindre stab af teknikere, ansat museumsteknikere, som er fagligt teknisk personale, som håndterer vores pumper og alt den slags, som normalt graver vi jo sådan set bare på flad mark, og så gælder det om at flytte muljorden. Det gør det ikke her. Der er meget andet, der skal flyttes. Og derfor kan man da godt en gang imellem tænke, at det er det hele værd. Men når man ser de helt fantastiske fund, der kommer derudefra, så er jeg slet ikke i tvivl om, at det er det hele værd. Også selvom der for nogens vedkommende, og blandt andet mit eget, måske ikke altid er så meget arkeologi i det. På det kamera, som jeg har fået tilbage i dag, der er vi oppe for at have taget 18.000 billeder. Det går lidt hektisk til en gang imellem. For eksempel tror jeg, at vi har fotograferet 400 forskellige benspidser og benspidser med graveringer på. For eksempel, det er en udfordring, og det er faktisk også spændende, for der kan man direkte se den menneskelige aktivitet på. Billederne, de skal jo bruges til dokumentationen, til at dokumentere gravningen hernede. Mange af de genstande, som jeg fotograferer, især det med træ, de bliver jo ikke konserveret og bevaret. Så når vi er færdige med dem, og de er tørret ud, så er den eneste dokumentation, vi har for de genstande, det er de billeder, som jeg har taget. Altså, der er jo 55 arkeologer ansat nede på Femern-projektet lige nu, og det giver selvfølgelig de udfordringer, der er, når der er mange personaler. Der er jo hele tiden, altså mange af dem er jo på kontrakter, der er tidsbegrænsede, så derfor så er der jo hele tiden nogle forlængelser og så videre. Så det giver jo meget administrativt arbejde. Derudover så er det jo et kæmpe projekt, der skal styres sådan rent tidsmæssigt og udfordring i, og kan man sige, skal have teamsedler inden for dem alle sammen for at styre det benhårdt, for at økonomien ikke løber helt af fløjten til. Det er jo kæmpestor, og i hele taget en apparat omkring strukturen i det, og kommunikationen med os og dem, ikke? Der er en række ejendomme, der bliver nedrevet i området øst for Rødbyhavn forud for anlæggelsen af en faste forbindelse. Og det er jo et meget stort felt, hvor der sker nogle forandringer på én gang. Lige nu kan vi se på, hvad der sker samtidig med, at vi kan se på, hvad der er sket tidligere. Vi har en chance for at grave lidt dybere i det. Og det er jo den fysiske dokumentation, det er husene, deres bygningshistorie og arkitektoniske udtryk. Men det er jo også huse, hvor man har levet. Den her store fysiske forandring, den bliver jo også fulgt af en mental forandring. Fordi når man fjerner huse, så fjerner man jo også de historier, der er omkring husene. Og laver dels fysiske dokumentationer, hvor vi laver opmålinger og fotodokumentationer. Og så laver vi også interviews og har fået rigtig, rigtig mange spændende ting at vide. Der er mange årsager til, at man flytter til området. Og så kan de jo fortælle helt tæt på, hvad er det, der er foregået i det her hus og gøre huset levende for os. De helt exceptionelle bevaringsforhold, vi har ved udgravningerne i Rødbyhavn, det har simpelthen skabt både lokal, regional, landsdækkende og faktisk også international interesse. De fund, der sådan rigtig har fået folk op af stolene, det startede med vores flintdolk, som for alvor tog fat. Flintdolk med barkskæfte, som vi lagde på Facebook, og det endte med, at den havde været forbi over 30.000 forskellige mennesker. Og det er rigtig, rigtig mange sammenlignet med, hvad vi normalt får. Det fulgte vi så op med vores fodspor af stenalderfolk nede fra udgravningen, hvilket resulterede i mediestorm fra alverdens medier, lige fra England til USA til Italien, østlige lande, Kina og sådan noget. Uforventet, helt fantastisk mediedækning af de her fodspor. Fordi folk, det var ikke noget, man normalt så. Det var lige pludselig en personificering af det her folk, vi normalt kun finder genstande som flintøkser og andre redskaber af. Men efterhånden er vi nok kommet frem til, at de helt fantastiske ting, vi finder nede i Rødbyhavn, det bliver simpelthen lidt oversat, fordi folk, de vil have det. Og jeg har fået en fantastisk sød mail fra en englænder, der sidder på et arkeologimagasin, der sagde, altså hvis I fortsætter med det her, så er der altså nogen, der bliver sure på jer. Og det synes jeg faktisk var ret fint. Hvis vi i dag ser overordnet på det, så er det mest fantastiske, vi har indtil nu, det er simpelthen, at vi har et helt fossilt landskab. Altså, vi har faktisk mulighed for at følge
et stenalderlandskab, ikke kun i små bopladser eller en enkelt stenaldergrav, men vi har et helt fossilt landskab, hvor vi også kan se mange af de andre aktiviteter, der er gået. Vi kommer simpelthen så tæt på fortidens mennesker som aldrig før, og det er helt fantastisk.